I går var jeg så til gallamiddag og fik overrakt den her Thomas Keller-pris til stor gallamiddag sammen med præsidenten for Roforbundet og diverse politikere inden for international roning. Og det var en stor oplevelse og en kæmpe ære. Og de havde forberedt en masse billeder omkring tiden fra min rokarriere og så videre. Det var dejligt at få et genblik på det. Og så fik jeg overrakt den her medalje, som jo er ren guld hele vejen igennem, til forskel fra en OL-guldmedalje, så det var jo også sådan lidt sjovt at få en ægte guldmedalje. Så nu kan jeg også sige, at jeg har fået det. Jeg glæder mig rigtig meget til at se letvægtsspirens løb lige om lidt, og det har været stort at være hernede og bare kunne nyde karbroning og nyde vejret og ikke ligesom skulle være på og performe. Så det er også sjovt at prøve det på den måde. Jeg regner med stadigvæk at træne lidt roning. Det er ikke blevet til så meget her det sidste halve års tid, men jeg regner med stadigvæk at stille op til DM og træne til det og holde mig lidt i form på den måde.